tror jeg, at jeg gerne vil have lov at sige lidt igen. Kan I holde til det? Jeg håber, I har fået et glas alle sammen. Skulle der være nogen, der ikke har fået, så bag ved jer, eller foran mig dernede, står der stadigvæk masser af glas, så endelig forsyn jer. Det, som vi lige skal koncentrere os lidt om nu, det er Ålykkeprisen. Og det er jo en pris, der blev indstiftet for 3 år siden, hvor vi var så heldige, så fantastisk heldige, at en skibsbygger nede på Lindøværftet, der hed Morten Ålykke, ydede en fuldstændig fremragende indsats for ADHD-sagen. Han sikrede faktisk, at nogle af de penge, der gik fra medarbejdernes feriekasse, kom til at gå til ADHD-sagen ved at sørge for, at vi fik doneret 1 million. Og det synes vi faktisk var så særligt, så at vi besluttede, at vi ville gerne indstifte den her Ålykkepris. Så derfor hedder den Ålykkeprisen. Og I har igennem nogle måneder her kunne indstille mennesker, som I synes skulle have den her pris. Og det er så forud for middagen i aften, at vi afslører, hvem der skal have prisen. Og vi gør det faktisk, fordi vi synes, at det er rigtig vigtigt at anerkende de her mennesker, som gør noget særligt for ADHD-sagen. Det er så vigtigt med anerkendelse, fordi det har vi alle sammen brug for. Og får man den her anerkendelse, så er det også ligesom, så kan vi lige lidt igen. Det kender I godt, tror jeg. I år, der har vi fået rigtig mange indstillinger. Og jeg vil sige, at når nu, at vi i løbet af i går og også i morgen kommer til sådan at få virkeligheden stillet op omkring, hvor lang vej er der i forhold til at yde en ordentlig indsats i forhold til mennesker med ADHD, så må jeg sige, at det er fuldstændig modsat dejlig læsning at læse om de her mennesker, som er indstillet til prisen. Det er mennesker, som alle sammen brænder for at hjælpe andre, for at perspektivere debatten og for at skabe overskud i livet for dem, der kæmper med ADHD. Uanset om det er professionelle, frivillige eller mennesker, der er med til at sætte dagsordenen i medierne. Det, der er sket også i år iblandt vores indstillinger, det er, at vi har fået en del af vores formænd fra lokalafdelingerne, som er blevet indstillet til den her pris. Og det er dejligt at få de her indstillinger, fordi det betyder, at det virker ude i hverdagen derude. Jeg tænker faktisk, ja. Jeg ville nemlig først lige sige til jer, hvad det betød, og så havde jeg nemlig tænkt, at jeg rigtig gerne ville både skåle og klappe for vores lokalafdelingsformænd. Fordi det arbejde, de lægger i den lokalafdeling derude, det gør, at jeg bliver fuldstændig ydmyg i forhold til det, der sker. Det er vigtigt, at vi anerkender den enorme indsats, som lokalformændene og bestyrelserne gør i deres frivillige engagement i ADHD-foreningen. Det er derude, vi kommer til at skabe forandringen, og derfor er det så vigtigt. Vi kan her tale om virkelige ildsjæle, og det er en stor fornøjelse at kunne sige stor tak og ros til alle jer lokalformænd, som har været indstillet, også dem, der ikke har været indstillet. Alle dem, der har været indstillet, viser, at det er rigtig flot arbejde, I gør derude. Og det er den måde, vi sammen kan bidrage til at forbedre vilkårene for mennesker med ADHD og deres pårørende. Så rigtig stor tak til jer. Og jeg vil rigtig gerne have, at vi lige skåler med den. Og jeg tror, vi gør det, at vi skåler, og så klapper vi bagefter. Skål for vores lokalafdelingsformænd og bestyrelserne. Så giv dem en stor hånd, ja. Jeg har sagt, at vi fik mange indstillinger. Vi har efter mange og lange overvejelser besluttet, at vi i år vil give Ålykkeprisen til en kvinde, som kæmper hver eneste dag for vores fælles sag,
på en helt anden arena end vores lokalafdelinger. Det er en kvinde, som yder en indsats i særklasse. Hun er det, jeg vil betragte som en enmandshær, selvom jeg her bruger ordet mand om en kvinde. Hun er en enmandshær i sig selv, og vi møder hende til ADHD-arrangementer overalt i Danmark, men også i udlandet. Og jeg er helt sikker på, at rigtig mange af jer, der er til stede her i aften, I kender hende også, og I vil være enige med os i, at her der taler om en helt enestående indsats, og et stort og rigtig varmt ADHD-hjerte. Jeg vil gerne bede Charlotte Hjort om at komme herop og modtage Åløbeprisen. Og jeg er rigtig glad for at kunne give den til dig, Charlotte. Værsågod. Tusind tak. Jeg vil gerne lige have sagt et par ord om dig. Okay. Ja. Skal jeg bare blive stående? Ja, du må meget gerne blive stående her, fordi så klapper vi lige af dig til sidst. For jeg vil gerne sige lidt om dig, Charlotte. Charlotte er internationalt certificeret coach, og hun er det, vi kalder en utrættelig igangsætter. Det bliver ikke sat i gang, det Charlotte ikke sætter i gang. Det kan man lige så godt sige. Hvis ikke hun gør det, så sker det ikke. Hun står bag flere vigtige tiltag, som er med til at sprede viden og forståelse omkring ADHD. Lige præcis det, vi har allermest brug for. Det har vi hørt om. Så er hun en særdeles aktiv skribent, både i diverse medier og på nettet. Man går jo ikke på Facebook, uden at Charlotte kommer frem som en af de sikre hver gang. Charlotte, hun har fået oversat bøger og film, og gør det fortsat. Og hun er altid klar til at give sin erfaring videre, og med til at give stemmen til de mange mennesker med ADHD, som ellers ikke bliver hørt. Fordi det er jo noget af det, vi godt ved, at nogle gange kan det være svært at komme frem med, hvad er det lige. De kan også bare rende os alle sammen, når vi synes, det bliver for svært. Og det er Charlotte på fornemste måde med til at italesætte, og sådan at det bliver hørt. Som coach står Charlotte som et fyrtårn for det store arbejde, de mange private coaches yder rundt om i Danmark. Og hun formår at sætte sig selv og sine egne personlige oplevelser med ADHD i spil på en positiv og konstruktiv måde. Og det ved vi, at det er der rigtig mange, der har glæde af. Så Charlotte, den her pris er i virkeligheden i forhold til din indsats en lille anerkendelse af en kæmpe stor indsats. Charlotte, du gør en kæmpe forskel for rigtig mange med ADHD. Tusind tak for det. Tillykke med prisen. Jeg er lidt højere her. Jeg prøver lige. Det er jo slet ikke noget, jeg er forberedt på, sådan noget, at skal stå og sige noget. Men allerførst så vil jeg i hvert fald gerne sige tusind tak for denne her pris. Det har været 6 års kamp for ADHD, og det fortsætter nu snart 7 år, tror jeg, det er, vi runder. Men det er rigtig dejligt at have jer med på banen, og I har gjort en kæmpe indsats de sidste mange år også. Og det kommer virkelig til udtryk ude i medierne også. Så en stor tak til jer, tak for den her flotte pris. Jeg kan slet ikke finde ord for det, men jeg skal gøre mit bedste. Jeg vil selvfølgelig gerne have min mor, hun var her i dag, og min far, fordi det er dem, der er grunden til, at jeg står her, at jeg kan stå her i dag. For de har altid støttet mig, de har altid troet på mig, selvom det var de mest sindssyge idéer, jeg fik, så har de været der for mig hele vejen igennem. Og også i forhold til min søn Jonathan, som også har ADHD. Det er bare så dejligt at vide, at man har en familie, som holder af en, uanset hvordan og hvorledes tingene de er. Og vi er elsket for de skævheder, som det er, vi har. Så det er rigtig dejligt. Så vil jeg sige tusind tak til dem, der har indstillet mig til denne her pris. Det er meget overvældende. For det første, så vidste jeg slet ikke, at den kunne gå til andre end dem, der var inden for ADHD, altså foreningen.
lokalafdelingen eller noget. Så det er noget af en overraskelse, det her, må jeg indrømme. Og derudover så vil jeg også sige tak til alle jer, fordi det, at I er her, ikke bare her, men her på den her konference, det gør, at I får noget viden med hjem, som I kan bruge, så I kan sprede det gode budskab om succeshistorier og hvad det er, der skal til for at skabe den her forskel for børn, unge og voksne med ADHD. Så en stor tak til jer, fordi I kommer og bruger jeres tid og energi på at lære med ADHD og bringe det videre. Det tror jeg det. Tak. Nej, men det jeg kom til at tænke på derinde, der var så fantastisk ved at få, at Jette hun stod og fortalte om de der ting, altså som jeg gjorde og alt det. Det hjælper mig jo til at stoppe op og ligesom tage de ting ind, som jeg rent faktisk har gjort, fordi jeg er jo i nuet, og jeg er samtidig med at jeg er i nuet, så er jeg også hele tiden i fremtiden, fordi jeg har hele tiden gang i nogle nye projekter. Så det her, det hjalp mig til at stoppe op og lige trække vejret og prøve at mærke jorden og prøve at blive mindet om de gode ting, jeg gør, fordi det tænker jeg ikke over. Altså for mig er det bare den person, jeg er. Ja. Det er det, jeg gør. Ikke? Har du svært ved at mærke det, du har gjort? Ja, egentlig fordi, at jeg mærker ikke, altså jeg er jo meget oppe i mit hoved, det er tanker, det er nye idéer, det er alt muligt gang i den, ikke? Og det der med virkelig at få stoppet op, få trykket på pauseknappen og tage det ind, så det var lækkert at få lov til at lige, det havde jeg besluttet mig for, at jeg ville, hvis jeg kunne, så ville jeg godt lige sige noget tak, ikke også? Og det var altså rigtig godt, at jeg lige fik stoppet op der og taget det ind, fordi det er jeg bare ikke god til i hverdagen. Der er det bare fuld knald på. Men du gør også videre til din mor og far. Det var sindssygt stærkt. Ja, det er jo fordi, at de er jo årsagen til, at jeg står her i dag. Altså havde jeg ikke fået den støtte fra dem. Og nu var jeg lige til, jeg kunne ikke lade være med at tænke på det. Jeg var til Gamle Elevers Fest her for 14 dage siden. Og der mødte jeg jo mine gamle lærer og mine gamle klassekammerater. Og jeg sagde til dem, at vi har haft en rigtig god barndom. Vi har fået lov til at være børn. Det frygter jeg for børnene i dag. At de får ikke lov at være børn på samme måde, som vi gjorde dengang. Vores lærere, de fik lov til at eksperimentere. Fordi vores forældre, de var friske på den og sagde, det er bare helt i orden. Vi tror på, at vi har tillid til jer som lærer. Og høre dem også fortælle om, hvordan at tingene har ændret sig i forhold til nu. Det var meget interessant og tankevækkende. Så jeg håber jo for, at vi kan få sådan noget mere på banen med, at der bliver mere plads til undervisning og lærerne og deres individuelle, altså det de brænder for, det de gerne vil indføre, i stedet for det hele bliver så struktureret og alt det med, ja, jeg ved ikke, jeg kan slet ikke finde ud af det der med hvordan skolen den er. Altså jeg synes, det er så vigtigt, at børn får lov at være børn, så længe de overhovedet kan få lov til det. Jeg synes, det der med at komme i gymnasiet, det var pludselig at blive voksen. Et stort skridt. Så det er ligesom kronen på værket, sådan lige i dag i hvert fald? Det er en stor krone på værket. Det er kongekronen. Altså som jeg tænkte, det er, altså for mig er det her, ligesom en Oscar. Altså det er sådan helt vildt, og det der med at stå en takketale, altså det er jo noget, jeg som lille pige allerede har drømt om med Oscar, ikke? Altså at man skulle stå der, man øver sig, hvad skal man sige, ikke? Og tak til, ikke? Og det er fantastisk, ikke? Så det var sådan helt underligt at pludselig skulle stå der og finde ud af, hvad skal jeg sige, hvem skal jeg takke, for der er virkelig så mange mennesker i mit liv, som har haft indflydelse på der, hvor jeg er i dag. Jeg har nogle veninder, jeg har nogle venner, som er guld værd. Jeg har en assistent, som er guld værd for mig. Hun kan holde fast i mig og holde styr på mig, når det er, at jeg begynder at blive nervøs og tænke, hvordan søren takler jeg de her ting, ikke? Og så er hun bare så god til at få mig ned på jorden og sige, det klarer jeg lige, ikke? Så det at have hende, det giver mig bare tryghed, og det er bare så fantastisk. Så de mennesker, der er omkring mig, yes. Og det burde alle bare have. Alle med ADHD burde have nogle mennesker, som virkelig tror på dem. Det er bare så vigtigt. Som tror på dem og ved, at de vil bare det bedste. Det har man brug for. Det har man brug for.